Dining Week, det er en, kan man sige, en serviceplatform, som udbyder to gange om året, at man kan være med, også som restaurant, og vi får nye gæster ind, til at de køber en fast menu. Og så får lidt mere gunstig pris, end vi normalt udbyder vores menuer og vores mad til. ...70% af Dining Week-gæsterne, det er nye gæster, som sådan meget gerne vil ind og... Nej, hvad er det? Dem skal vi huske at prøve. Og så er det første gang, de sådan kommer her og får en god oplevelse. Det lægger vi i hvert fald alle vores kræfter i at gøre. Fordi det bedste for os, det er jo, at de har lyst til at komme igen. Vi har jo været med de sidste 10 år. Og det er jo to gange om året, så vi prøver hele tiden at forny... vores menu, så folk ligesom siger, det skal vi så ind og prøve. Denne her gang, så har vi vores lækre oksecarpaccio, men den bliver lige spiced op med lækre trøffelmayo, så lidt spændende, og det er romersk køkken, vi kører. Så vi prøver sådan, altid også når vi dernede, så Fabio er jo fra Rom, og så har vi altid ny inspiration med hjem. Og selvfølgelig ligger det jo oven på os, og vi elsker jo, at det skal være italiensk og det romerske køkken. Så der har vi den her fantastiske carpaccio, og så til hovedret har vi trøffel, svamper, hvad hedder det, Carl Johans svampe, pasta med trøffel, og så topper vi med lækker, rigtig mørt kalvefilet, og så lidt for de ekstra trøffel på toppen. Og så skal de selvfølgelig have den klassiske tiramisu, som vi laver, som er den bedste tiramisu i hele Danmark, vil jeg sige. Fabios mormors opskrift, som vi går efter. Og den sidder altså lige i skabet. Ja, hvorfor er vi med? Jamen vi har kun gode erfaringer, vi har været med i over 10 år. 10 år to gange om året, og vi har kun gode erfaringer, og det er dejligt, fordi at vi jo igen, der kommer en masse nye gæster igennem, som siger, jeg har ville prøve, og så endelig. Og så tog vi os sammen, og også fordi det er ferie, så er man ligesom med i denne her, ikke? Og man bliver jo... Folk, de tager ud og prøver mange restauranter denne her uge. Fordi det er jo ikke kun os. Det er tit, så køber de jo 4-5 billetter. Og så til forskellige restauranter. Og det fortæller de også glæde lidt om, hvad de har haft af oplevelser, for eksempel dagen før. Og det synes vi også er sjovt. Så de sammenligner også restauranter, der er med. Fordi det er jo sådan lidt det samme. Ikke det samme menuer, vi tilbyder, men... inden for samme prisklasse, og så er det jo sjovt for dem at komme ud og så opleve de forskellige restauranter, hvordan vi både tager imod dem, og hvad for noget mad, hvor meget mad, så, og hele stemningen, og den måde, det også er bygget op. Vi prøver så vidt muligt at gøre det, at man ikke føler, at man kommer ind på en købmenu og sidder på et bestemt tidspunkt. Altså det er jo forskelligt, man får jo et tidspunkt, man køber til, men vi sørger for, at der faktisk er 6 seatings i løbet af hele aften, så man ikke føler, at man kommer i en kæmpe gruppe spist af afsted og det ene og det andet. Selvfølgelig en gang imellem kan man godt mærke i de lidt travle seatings, så kan man måske desværre en gang imellem føle, at man kan være et samlebånd. Men det gør vi alt for, at man netop ikke skal føle. Det er vores store, og det synes jeg også, at vi... er blevet rigtig dygtige til, ikke at folk altid skal føle, fordi at vi trods alt har været med i 10 år. Coronapandemien for Fabio har betydet, det har været rigtig, rigtig hårdt. Det har været rigtig hårdt psykisk, i hvert fald første nedlukning. Det kan jeg sige, vi kender så mange inden for restaurationsbranchen, og det har været et hårdt slag
hvor man har, vi er jo selvstændige, og vi er vant til ligesom at selv bestemme vores dag, og her var vi jo ligesom blevet bundet på hænder og fødder, og kunne og måtte ingenting. Heldigvis er vi jo så blevet hjulpet det godt igennem af regeringen. Desværre ikke, kan man sige, 100%, så der ligger jo et stort økonomisk tab stadigvæk, og som vi skal igennem. Men jeg er sikker på, at vi kommer igennem det. Vi har været her 16 år, så vi er gode til at holde julen i gang og komme i gang igen. Så det får os ikke ned med nakken. Det gør det altså ikke. Men det har været hårdt, og især den helt lange nedlukning var igen hård. Og så har vi nu haft den korte, og man har ikke vidst, hvor man egentlig stod, om man skulle kigge andre steder. Men vi er glade for, at vi stadigvæk er her, og det vil vi blive ved med. Dining Week er en rigtig god idé nu, også for ligesom at komme ud og støtte op om alle os restauranter, der har været lukket. Og vi ligesom kan få nogle folk igen, og også ligesom få julen i gang igen. Og det betyder rigtig meget for os, og føle, at vi er tilbage. Og det må også være dejligt for gæsterne at føle, at vi stadigvæk tager hensyn, altså, og gør det sikkert, at man føler at komme ud og spise. Ikke? Men støtte op om os, det har vi hårdt brug for at komme det her også økonomisk igennem. Dining Week løber af staben hver vinterferie, så det er en uge i februar, som ligger jo der i februar, og det er uge 7 i år. Ikke? Så det starter den 11. februar og varer hele ugen ud til den 21. Så, og vi glæder os rigtig meget til at få rigtig mange gæster igennem, og vi har allerede solgt rigtig mange billetter til at folk. Og det gør vi hver gang, fordi at vi føler en god opbakning, og det er også folk, som mange af dem også kender os og har fået en god oplevelse før.